Halløj, her er Jesse Brown, og velkommen til ARK Pokémon All-Stars. Jeg har glædet mig helt vildt meget til at præsentere det her for jer. Og nu er vi her, selvom jeg mangler halvdelen af mine ben. Hvad fanden sker der for det? Vi er på The Island mappet, og jeg spiller altså sammen med Cirque og Greedy Jeep. Cirque, han bor ikke ret langt derfra, og Greedy Jeep bor vist heller ikke særlig langt derfra. Hvad fanden er det, der laver det der musik der? Det er helt vildt mærkeligt. Jeg har altså valgt, at vi skal bo her på Craig's Island, hvor jeg har bygget base før. Prøv lige at se, det vælter rundt med Pokémon dernede. Det er super hyggeligt. Jeg skal lige fortælle jer en lille smule om serveren her. Det er selvfølgelig en modded sæson. Det giver lidt sig selv. Vi har en del byggemods på, og så har vi altså det her Pokémon mod, og det er mega awesome, fordi der spawner næsten kun Pokémons på det her map her. Det bliver super cool, whoopty. Og grunden til, at jeg synes, det bliver super cool, det er, fordi jeg ved ikke en skid om Pokémons. Så hvis I derude har lyst til at hjælpe mig lidt med den her sæson her, så hjælp mig alt, hvad I kan. Fortæl mig, hvilke Pokémons der er super gode, hvad de kan, og hvad jeg skal bruge dem til. Fordi på et eller andet tidspunkt, så skal vi battle mod de andre med deres Pokémons. Altså vores Pokémons mod deres Pokémons. Og det bliver super, super cool. Det glæder mig helt vildt meget til. Allerførst har vi lige fået et level her. Jeg skal også lige huske at sige, at selvom vi er begyndt på det her, så er jeg altså ikke helt færdig. Jeg er ikke helt færdig med Olympus-mappet, fordi vi har lige et par hængepartier. Vi har et par hængepartier med en alfa, jeg rigtig gerne vil have tæmmet. Og vi skal også kigge på nogle af de caves, der er kommet derinde. Så jeg skal nok vende tilbage til Olympus-mappet også. Også med den character og alle de dyr, som jeg har fanget derinde. Det bliver ikke noget nyt inde på Olympus-mappet. Der skal vi nok vende tilbage til. Men nu er vi altså her. Og jeg står bare her og scorer det ene level efter det andet. Det er jo fuldstændig sindssygt. Lad os give mig selv lidt movement speed. Det tror jeg, vi får brug for. Men prøv at se her. Der er jo sindssygt mange ting, som jeg ikke ved noget som helst om. Jeg tænker, vi skal lære alle de her. Sådan her, Magikarp costume, Magikarp skin. Og I må virkelig, virkelig undskylde på forhånd, hvis jeg udtaler de her Pokémons navne fuldstændig forkert. Fordi jeg har som sagt ikke en skid forstand på Pokémon. Men derfor synes jeg stadigvæk, det er mega cool. Sådan her, vi skal have lært alle de her. Dudut og Shabadeker. Og der er masser af Deker mods på. Det er lige Serrano-style, det her mand. Jeg er helt vild med det. Ego's Food Chain og den her. Ego's Stable. Den skal vi også lave. Water Vein. Dem skal vi ikke lære. Hatchet. Campfire. Spear. S plus Campfire. Vi skal lige have lært alle de her basic stuff her. Så skal vi have lavet en base et eller andet sted. Var der ikke et eller andet, vi kunne lave? Pokeball. Vi kan lære Pokeballs. Men vi skal være level 5 først. Det skal vi nok få op at køre. Og vi skal altså også have gang i en Wall of Fame. Det tror jeg faktisk, vi gør allerede bare i næste episode. For gang i en Wall of Fame et eller andet sted. Fordi jeg tænker lidt, at vi skal bygge base i dag. Og vi skal måske have fat i vores første Pokémon. Det bliver super cool. Jeg skal bare lige passe lidt på, fordi det er noget med, at det ikke er alle Pokémons, der er lige venlige. Jeg tænker lidt, at vi plukker en masse ting her. Whoopty. Og får flækket nogle træer. Jeg ved heller ikke, hvor vi skal have base helt endnu. Fordi Craig's Island er jo forholdsvis stor. Jeg har altid bygget heromme på den her side her. Og vi havde også en sæson, hvor vi byggede nede på stranden dernede. Det var sådan set et udmærket sted. Og lige i øjeblikket, så spawner der altså ikke, næsten ikke andet end Pokémon her. Så jeg tænker, at vi måske begynder at bygge herop. Der er jo mega fed udsigt herop. Prøv at se. Hvis det, og igen, regner det bare på arken, når jeg spiller ark. Det er super fedt. Men det tror jeg faktisk bare er planen. Nu står jeg lige og smadrer det her træ lidt her. Nu får vi noget thatcher noget wood. Så kan vi bygge et eller andet. Kan vi ikke det? Vi kan i hvert fald give os selv noget mere vægt. Sådan her. Og hvad skal vi så lære? Jeg ved godt, at I har set den her start her millioner af gange. Men ved I hvad? Det er ikke noget som helst, der gør ved. Fordi vi skal altså lige i gang. Crafting. Er der slet ikke noget af det her, vi kan lære nu? Det er der ikke. Vi kan lære den der food tray. Men ved I hvad? Vi skal slet ikke lave det endnu. Vi skal lave en hårdvendet. Hvor er der sgu der sten? Er der ingen sten? Er du en sten? Du var en sten. Nice. Så kan vi få craftet en hakke. Kan vi ikke lave den der endnu? Nej, det skal vi bruge flint. Okay, fedt. Inventory. Sådan der. Og ned med den. Sådan her. Nu skal vi lige have hugget noget sten, fordi jeg skal bruge noget flint. Hakke, hakke, hakke. Fik vi sten flint. Sådan der. Så skal vi have lavet en hatchet. Og nu skal vi se den ting. Vi skal nemlig ikke bygge i standard byggematerialer. Vi skal nemlig bygge i... Skal se, om vi kan lære den her. Hvad er det, det hedder? Nu kan jeg næsten ikke huske det. Osocraft. Skal lave den her, men der skal vi altså først være level 20. Men jeg tænker heller ikke, at der går så lang tid, før vi bliver level 20, fordi prøv at se, nu er vi allerede level 7, sådan her. så vi giver den da bare gas med lige at farme nogle materialer her til at starte med. Thatch and wood, er du sindssygt, vi får mange materialer. Whoopty, sådan her.
Vi skal faktisk ned og prøve at se, om vi ikke kan få fat i en fisk eller et eller andet, fordi vi skal have noget hide, så vi kan lave et eller andet sted. Oh, serverbøvs. Så vi kan spawn et eller andet sted. Men prøv lige at se dernede. Der er masser af Pokémons. Jeg har ingen idé om, hvad de hedder, men de er her. Og det er super cool. Wow. Og jeg ved heller ikke, om de er... Jeg ved ikke, om de er fjendtlige, eller hvad det er. Men prøv lige at se, mand. Der er Pokémons over det hele. Og dem skal vi bare tæmme alle sammen. Vi skal fange dem alle sammen. Jeg ved ikke, hvor mange Pokémons der er i alt. Jeg tror, der er omkring 120 Pokémons. Og er det Bulbasaur, den? Den kender jeg da i hvert fald. Er det ikke den? Det er det. Det tror jeg, det er. Er du Bulbasaur? Er du det? Er du sådan en lille... Nej. Hvad? Ivysaur. Nå, hvor du sød. Wow. Jeg ved ikke, hvordan vi fanger dem selvfølgelig nok med Pokeballs. Skulle lige sige, jeg ved ikke, hvordan vi fanger dem. Men selvfølgelig fanger vi dem nok med Pokeballs. Okay, jeg vil gerne ned til vandet her, fordi... Kan vi ikke lige gøre det, uden at blive slået ihjel af et eller andet her? Jeg vil gerne ned til vandet her. Uden at blive slået ihjel. Der skulle altså ikke være særlig mange andre vilde dinoer her på mappet. Andet den der. Wow. Hvad er det for en? Hvorfor jæger du også? Eller det gjorde du måske heller ikke. Den jæger måske slet ikke også. Okay, fedt. Så er der ingen grund til at være bange for den. Men jeg godt tænke mig at nakke en lille fisk. Bare en lille bit syg en. Vi får ikke hide fra fisk jo. God damn it, mand. Vi skal jo også... Okay, vi skal finde et eller andet dyr. Er der nogen dodoer? Wow. Hvad er I for nogen, mand? Hvad er I for nogen syge Pokémoner? Prøv at se der. Det er en... nu skal jeg prøve at udtale det, men det er sikkert helt mærkeligt. Omantile. Nej, hvor er den sød, mand. Prøv at se den. Det er en snegl. Den er fed. Den er mega cool. Kan vi slå den ihjel? Lad os se. Hvad er du for en? Du er en... Okay, Dodri. Jeg ved ikke, hvad det er for en. Kan vi slå den her ihjel? Kan vi få noget Pokémon hide? Come on. Giv os Pokémon hide. Au, for helvede. Det gør sgu da ondt. Hvad fanden laver du? Au! Nej. Løb. Okay, den giver rimelig meget skade. God damn it, det er jo bare en snegl. For satan. Løb, Serrano. Er den stadigvæk efter os? Shit, mand. Det gjorde sgu da... Nej, den er stadigvæk efter os. Lad os komme herop igen. Vi har lige et lille problem med den her. Det var da lidt skidt, tænker jeg. Hvis der... Wow. Undskyld. Ej, hvis så... Nej. Der er mange Pokémon heroppe. Okay. Vi skal altså have fundet et eller andet dyr. Wow, så vi kan få noget hide. Det bliver nok lidt et problem, tænker jeg. Der er ikke nogen hernede. Der plejer at sidde nogen fast hernede, men det gør der ikke i dag. Hvor bliver den der snegl af? Sure snegl. Okay. Jeg prøver lige at løbe den anden vej rundt her, fordi så kan det være, at vi er heldige herovre på den anden side. Jeg ved sgu ikke, at det lige... hvordan vi ellers får bygget en seng. Vi skal jo kunne slå et eller andet ihjel. Lige prøve at se, om vi kan bygge noget... Vent. Jeg vil lige se, om vi kan stå et eller andet sted stille og roligt. Jeg vil lige se, om vi kan få bygget noget buerpil eventuelt meget, meget snart. Kan vi det? Det kan vi nok ikke endnu. Storage box der. Bola, det kan vi ikke. Vi kan ikke engang lære en bola, mand. Hvor langt? Level 10. Holy crap. Okay, vi kan lige så godt lære nogle af de her ting alligevel. Thatch ceiling wall door. Thatch foundation. Men lad os lige lære nogle af de her ting her stille og roligt, fordi... hvad fanden har jeg ikke... Nå, jeg har nok ikke nok point. Vi skal bruge dem på et eller andet tidspunkt. Sådan her. Kan vi eventuelt få spist nogle bær? Havde vi bær? Skal vi æde dem her? Det gør vi. Jeg tror ikke, at vi kan nok ikke passivt tame Pokémons, som vi kan med almindelige dyr. Vi skal sgu nok bruge de der Pokéballs. Regainer jeg liv nu? Vi har lige 200 bær i hvert fald. Sådan her. Da-da! Og så kan vi plukke nogle flere bær, fordi så stiger vi lidt level, så får vi også noget fiber. Hvad vi lige skal bygge noget... Overvindet. Vi bygger der bare lige noget tøj, tænker jeg. Det er sgu nok en meget god idé. Crafting. Kan vi bygge noget bukser, noget trøje, en lille bitte hat. Og hvad kan vi så bygge her? Vi kan bygge en... vi skal så meget have gang i alt det her. Garden decor og market decor. Det er super cool, alle de her decor mods. Det er lige noget for mig. Jeg ved godt, det er ikke særlig mandigt, men fuck it. Fordi jeg elsker de her dekorationsmods. Sådan her. Så vi skal nok få lavet en super hyggelig base. Og den her gang, der vil jeg altså bygge det i Osocraft. Det bliver nemlig også fedt. Sådan her. Nu er vi level 9, og det gør altså rimelig stærkt. Så kan vi få Pokeballs. Wow. Vi kan snart få Pokeballs. Vi står bare lige og samler det her. Vi samler lige ting ind, så vi kan bygge en Pokeball. Sådan her. Næ. Sådan her. Så skal vi lære Pokeballs. Men vi skal lige have noget tøj på. Sådan her.
macho kostume sådan her. Jeg elsker det her, det er helt vildt fedt. Sådan her. Sådan her. Kom nu. Stig nu i level. Jeg tror ikke, der mangler særlig meget. Gør der det? Vi mangler en hel del. Fedt. Lad os fælde noget træ også. Sådan her. Der sker der ikke noget ved. Whoopty. Nu har vi alt for meget på os. Men vi stiger i level. Prøv at se, hvor meget træ vi har. Det er sindssygt. Lad os få delt den her stack her og droppe en hel del af det. Sådan her. Kan vi så gå? Det kunne vi næsten godt. Er der ikke mere, vi kan bygge, sådan så vi kan stige lidt i level? Nej, prøv at se her. Vi stiger stille og roligt. Det er så super fint. Hvad er det her? Eco Wonderland Landscape Crafting. Den har jeg ikke rodet med. Det glæder mig sindssygt meget til. Sorry. Lige en tus i halsen. Hvad har vi her? Campfire. Vi kan sådan set godt bygge et campfire. Så kan vi samle det op igen. Så kan vi i hvert fald få gang i noget mad og så videre. Men jeg vil også gerne kunne bygge den her sleeping bag. Men ved I hvad? Prøv at se her. Prøv at se her. Prøv at se, hvad der skete. Vi bliver level 10. Så kan vi lære... Nå nej, Pokeballs. Det kunne vi allerede, da vi blev level 5. Sådan her. Ja, Pokeballs! Hvor fanden får vi så bygget de der Pokeball-ting? Vi skal også kunne bygge dem et sted. Hvad er det? Pokeshop. Sådan her. Hvorfor har vi ikke lært den der? Okay. Hvad er det her? Jeg ved ikke, hvad det her er. Pokeshop. Lad os prøve at se her, hvad det er for noget. Pokeshop. Kan vi lave den her? Hvad er det her? Pokeshop. Structure. Den laver vi. Ved I hvad? Jeg tror, vi kan... Jeg tror sgu, vi snart kan tæmme vores første Pokémon. Det bliver super cool. Eller vælge vores første Pokémon. Jeg har ingen idé om, hvad det går ud på. Nej, prøv at se her. Hvor fedt, mand. Jeg ved ikke, jeg har ingen idé om, vi kommer til at vende den her rigtigt eller forkert. Ved du hvad, vi sætter den her. Whoopty. Sådan her. Hej. Wow. Nice, mand. Hej med dig. Vent lidt. Nu skal jeg lige se ordentligt ud. Det er en pige. Men det er en pige, jo. Shh. Skal vi gå ind og snakke med hende? Skal vi gå ind og snakke med hende? Det gør vi sgu da bare. Men der er en ting, vi mangler. Sgu da en ting, vi mangler. Altså bliver det aldrig nogensinde Serrano-style, det her. Hvorfor har vi ikke dem? Hvorfor har vi ikke vores briller? Hvor er de henne? Vi har kun de her nerdy glasses. Det var det her. Sådan her. Nice. Så er det Serrano-style. Sådan her. Whoopty. Så er vi klar. Vi går ind til hende her. Hej. Vi skal købe... Hvad kan vi egentlig? Hvad kan vi egentlig købe her hos dig? Crafting. Vi kan lave pokeballs. Nej, vi skal bruge fucking hide for at lave dem her. Okay. Vi kan smide vores træ her ind. Hvad skal vi mere bruge? Vi skal ikke bruge en skid træ. Tintoberries, dem har vi masser af. Upti. Hvad skal vi så mere bruge? Vi skal bruge flint, det har vi også lidt af. Og så skal vi bruge hide og metal. Okay, det eneste vi ikke har, det er hide og metal. Men vi vil lade os lige bruge det her til storage til at starte med, fordi det tænker jeg er en rigtig god idé. Kan du ikke passe på vores ting imens? Det kunne være super nice. Sådan her. Vi skal altså ud og se, om vi kan finde noget hide, fordi... det bliver nok et kæmpe problem, hvis vi ikke kan få fat i hide. Kan vi lære en bue nu måske? Det skal måske... Ja, vi kan lære en bue. Nice. Kan vi lære nogle arrows? Det kan vi også. Sådan her. Kan vi så få bygget en bue? Fordi så kan vi måske slå en Pokémon ihjel. Jeg ved godt, det er synd at slå Pokémons ihjel. Hvad skal vi bruge? Fiber og wood. Okay, vi fælder noget mere træ. Jeg ved godt, det er synd at slå Pokémons ihjel. Men ved I hvad? Vi bliver altså næsten nødt til det. Fordi det gør vi. Vi skal jo... For fanden bruge noget skin, ellers så kan vi ikke få bygget hverken vi kan hverken få bygget en sleeping bag eller noget som helst andet end det vi skal bruge. Og det bliver vi nødt til. Vi skal også bruge pokeballs. Vi kan lige have noget flinters. Come on. Flint, masser af flint. Sådan, mand. Stone, får vi overhovedet metallet af det her, hvis vi nu bare hakker løs. Ja, vi fik metal, men det skal vi bruge. Det smider lige herover i. Vi skal bruge en masse metal. Upti, kan du holde vores metal eventuelt? Hvad så? Vi skal bruge en metal per stykke. Det er cool. Sådan her. Lad os prøve at se. Så skal vi bygge en... Byggede vi overhovedet en bue? Det gør vi ikke. Vi bygger en bue. Vi skal altså have tæmmet en Pokémon dag. Så skal vi bygge nogle arrows. Ej, kan vi ikke bygge arrows? Hvad bruger det? Thatch. Vi mangler thatch. Seriøst. Seriøst, mand. Vi skulle da ikke mangle thatch. Det kan vi hurtigt få lavet om på. Få en masse thatch over. Så skal vi ned og slagte vores første Pokémon. Det er godt, det ikke er sådan, man fanger dem, men det er der altså ikke noget at gøre ved. Arrow. Der. Og byg alt, hvad du kan, mand. Vi skal bruge en masse pile. Jeg tænker lidt, at vi smider begge buer herned. Sådan her. Træerne. Nu har vi i hvert fald pilen. Sådan der. Så kan vi gå ned, måske. Vi går ned og snakke med den der snegl, vi havde i gang i før. Eller, jeg ved ikke. Wow, hvad er du for en Pokémon? Hvor nice, mand. Vi skal have sådan en der. Den vil jeg gerne have, den her. Oh. Okay, vi bygger lige pilen. Hvor lang tid tager det måske lige? Okay, vi har crafting skill. Kan vi lige sætte lidt op i den? Movement speed.
lidt mere movement speed. Vi skal også have lidt mere vægt. Sådan her. Perfekt. Kan vi eventuelt... kunne vi eventuelt lige komme derop af nu? Kom nu. Det er ikke vægten, vel? Nej, det er ikke vægten. Det er bare, fordi vi bygger pile. Okay, lad os komme ned og se på den der Pokémon dernede. Fordi den må vi altså... Jeg tænker lidt, at vi godt kan slagte den der Pokémon. Vupti. Åh, oh, der sidder en fast der. Kan vi tage den? Hvad er du for en Pokémon? Hitmonchan, den kender jeg ikke. Men muligvis bliver vi slagtet lige om lidt. Vi prøver. Vi prøver at se, om vi kan nakke den her. Kan vi slå dig ihjel? Kan vi få noget hide ud af dig? Sådan her. Det kommer lige til at tage et stykke tid. Upsi. Undskyld, Pokémon. Undskyld, Pokémon. Siger du undskyld til fisken, Bubber? Kom her. Slå den ihjel. Okay, den skal ikke hoppe op derfra. Altså, det er det fedeste ved den her ø her. Der er, det er, at dyrene de plejer at ryge ned i de her huller herovre. Så står de fast. Og så kan man altså sådan nogenlunde nemt høste dem. Okay, vi kommer til at pumpe en del pile den her. Sådan her. Vi gør ikke særlig meget skade med den her, vel? Upsi. Nej, er det en Charmander, der går derop? Er det en Charmander? Nice. Jeg vil have en Charmander. Nogle af de der Pokémons, dem kan jeg altså godt navnene på, men resten af dem, der er virkelig væk. Og det er altså her, I rigtig, rigtig gerne må hjælpe mig stadigvæk. Fordi jeg har ingen idé om, hvad fanden det er for nogen, og hvad de kan, og hvad de er gode til og alt muligt. Det skal I hjælpe mig med. Pokémon! Yeah, you killed Hitmonchan. Nice. Undskyld, Hitmonchan. Okay, hvordan kommer vi derned, hvordan kommer vi op igen? Det kan godt blive lidt et problem. Okay, vent, fuck it. Vi slagter lige en anden. Det var lidt skidt. Den skulle ikke have landet dernede. Vi giver lige noget liv og noget movement speed. Sådan, ved I hvad? Lad os komme ned og snakke med sneglen hernede. Det tænker jeg er en rigtig god løsning. Ups, kan vi komme ind igennem skoven her? Nu ved jeg godt, der er lidt mørkt. Ups, men jeg gider ikke sætte gamma på, bare for at løbe ind igennem skoven. Var der ikke den der sure snegl et eller andet sted her? Snegl? Snegl? Hvor er han, snegl? Oh, nej. Raichu. Hej, Raichu. Nej. Hvor hyggeligt. Men i 116? Det er ikke så hyggeligt. Den bliver vi slagtet af med det samme. Snegl, hvor er du henne? Der. Der var du. Der var du, mand. Du var lige der. Du var lige der. Du bliver sikkert en pisse sur snegl nu. Åh. Den er hurtig, mand. Den er hurtig. Au, for helvede. Og den gør super nas. Hvad fanden sker der? Hvad sker der? Det er en dræbersnegl, mand. Det er en dræbersnegl. Lad os komme væk herfra. Lad os komme væk herfra. Hvor er du henne? Der. Kom, vi prøver lige at se, om vi kan kite den rundt om her, stille og roligt. Kan du klatre på sten, eller hvad? Er det ikke noget med, at jeg kan komme herop? Nej, det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke. Det var ikke her. Vi kunne det. Kan vi stå her? Dø, snegl. Au, for satan. Lad være. Okay. Virkelig en dræbersnegl, der. Hvor blev du af? Du er der, mand. Stå stille. Au, igen. Nej, jeg har ikke tænkt mig at dø her. No. Nu kommer der en mere. Nej, den er også efter mig. No, fucking no. Vi dør, mand. Bliver dræbt af en Pokémon. Hvad fanden sker der? Løb. Løb nu, lille mand. Løb nu, lille mand. Kan vi ikke... Kan vi regain noget liv her, stille og roligt? Nej. Det er det, jeg siger. Mig og Pokémon. Nu kan vi ikke se en skid. Gamma, sådan her. Nice. Det er så rimelig fedt, at de har lavet... Keybinds til Gamma. Oh nej, de kommer efter os. De kommer bare efter os alle sammen. Regain noget liv. Kom nu. Videre lige en masse bær her. Kom nu. Ja. Vi kan gå lidt igen nu. Kom nu. Er I stadigvæk efter os? Nej, hvad er det for noget musik? Jeg synes, det lyder så hyggeligt med det der musik der. Fedt. Ved I hvad, jeg tror, vi prøver at gå ned til den her. Nej, hvor var den henne? Var det herovre? Nej, er den despawnet? Det var da sindssygt hurtigt, den despawnet. Okay, lidt nederen. Fuck, hvordan får vi hide, mand? Det var da rimelig ærgerligt. Lad os prøve at komme herop. Det er selvfølgelig også værd, at vi skal gå efter nogle drops, fordi de er jo altså stadigvæk her på øen. Der er stadigvæk drops her på øen. Det var da voldsomt med de der Pokémons, at de gør så meget skade. Jeg tror, jeg bliver nødt til at stå og spise nogle flere bær her. Ja. Kom her. Eat it. Vi skal i hvert fald heale. Sådan der. Come on. Okay, vi har ikke flere bær. Lad os prøve at se, om vi kan... Jeg har heller ingen idé om, hvad level det er, det der, mand. Det er jo helt vildt åndssvagt. Vi kan komme herop. Og lige se, om der er nogen hernede, som vi kan... Charmander. Jeg vil gerne have en Charmander. Jeg tror altså ikke, at vi kan... Umiddelbart tror jeg ikke, at vi kan nakke de her Pokémon hernede. Jeg vidste, vi kunne komme herop. Jeg tror også, vi kan komme herover. Yes, sir.
parkour, når det er allerbedst. Der er et drop heroppe, det ved jeg godt, men vi kan ikke få fat i det. Det er lidt skidt. Hvad med dig? Men kan du noget? Kan du slå os ihjel måske? Det kan du sikkert godt, du går ned. Sikkert også komme op. Vi kan nok ikke komme hen til dig. Vi bliver så meget nakket med den one shot også. Jeg ved ikke, hvad det er for en, den her, men den ser sur ud. Jeg vil bare gerne slå den ihjel, så vi kan få noget hide. Come on. Nej, ikke stenen for helvede, Sarno. Kom nu, det er ikke sådan, vi får sten. Kom nu. Jeg tør heller ikke gå tættere på den, vel? Nej, vi skal heller ikke spille vores pile på det her. Kom nu. Ja, stå stille. Stå stille. Hvor du sød. Vi skal bare lige have dit hide for helvede. Og så kan vi ikke komme videre. Er det en Jigglypuff, der render rundt dernede? Fedt. Det bliver så cool, det her, mand. Jeg har på fornemmelsen, det bliver en super cool sæson, det her. Eller mini-sæson. Indtil der kommer Aberration, selvfølgelig. Vi rammer den jo overhovedet, ikke, den der? Vi rammer kun stenen. Kan du ikke sidde fast? Stå stille. Stå stille, Pokémon. Stå nu stille. Sådan der. Lige i hovedet. Og vi kan ikke se den health bar, så skal vi altså tættere på. Jeg har på fornemmelsen, den kommer herop lige om et øjeblik, ikke? Og så bliver jeg bare slagtet af en Pokémon igen. For helvede, Pokémon. Stå stille. Jeg ved ikke, hvad der er for en. Nej! Jeg har en boom mere. Hvor skal du hen, buddy? Hey, vi skal bruge dit hide. Kom nu her. Fuck, Pokémon. Kom her. Sorry. Hov, fik jeg skudt en pil mere af. Det var lidt dumt. Hvad er det for musik? Er det battlemusik? Kommer du ikke tilbage, eller hvad? Kan vi ramme dig? Kommer du tilbage nu? Du kommer tilbage nu, mand! Fedt. Yeah! Det var fandme et godt hit, det der. Okay, lad os prøve at se. Lad os prøve at se, hvor den har tænkt sig at gå hen, den der. Den kan garanteret godt komme herop. Ja, i ansigtet, mand. I ansigtet. Nu bliver den anden sikkert også pisse sur. Fuck, mand. Jeg gider ikke at slås med to Pokémons. Kom her. Kom her. Det var ikke det, jeg havde forestillet mig med at battle med Pokémons. Go. Ja, stå bare der stille og roligt. Så kan jeg måske tage dit hide bagefter. Vi har kun 38 pile tilbage. Jeg synes selv engang, det ser ud som om, den er blodig, den der. Men jeg ved heller ikke om... Jeg ved selvfølgelig ikke, om Pokémon de bløder, eller om der bare kommer candy ud af dem, eller hvad der gør. Jeg har ingen idé. Jeg har ingen idé, mand. Come on. Nej. Ingen grund til at løbe. Ingen grund til at løbe. Ja, sådan. Kom tilbage. Sådan der. Kan du ikke dø bare en lille smule? For helvede, det er så tid, det her. Det er jeg virkelig ked af. Men vi skal altså bruge hide, for ellers kan vi ikke fange vores første Pokémon. Come on. Pokédyr. Come on, Pokédyr. Der er også en sommerfugl. Hvor cool. Fedt. No. Jeg ramte den ikke. Ja, vi skal så meget have. Vi skal så meget fange alle de her Pokémons. Vi skal allerførst bare lige slå en af dem ihjel. For helvede, den er jo hardcore, den her mand. Den er garanteret level højt. Jeg ved ikke, hvad den er for en. No. Hvad er du for en, mand? Er det dig, vi har skudt på hele tiden, måske? Den havde i hvert fald taget skade, den her. Den havde taget skade. Det kan være, vi skal prøve at nakke den. Nu står solen op her på arken. Vi prøver lige at høre det her battle-musik. Det er helt vildt, mand. Det er vildt. Jeg ved ikke. Vi har 16 pile, mand. Det er ikke særlig meget. Så skal vi bygge flere pile og alt muligt. Den dernede, den er skadet. Come on. Ej, jeg elsker, når Ark siger, at jeg er hot. Super nice. Come on. Dø nu lige lidt, Pokémon. Bare en lille smule. Kan du ikke dø bare en lille smule? God damn it, mand. Nej! No! Fuck! Hvad er det for en, mand? Hvorfor kan den det? Det er snyd. Den snyder helt vildt meget, den der. Og hvor bliver den af? De er pisse aggressive, de her Pokémon. Jeg ved ikke, hvad der er for noget. Det synes jeg ikke, de plejer at være i Pokémon Go. Men det er det jo bare lige i dag her. Kære morgen. Dø nu for helvede, Pokémon. Dø, Pokémon. Jeg vil bare have noget hide. Jeg vil bare have jeres skin. Det kan virkelig passe, vi ikke kan få hide. Kom her. Kære morgen. Stå stille. Jeg kan ikke se, hvor meget den har mistet af liv, den her. Jeg tror, tre pile, mand, det er ikke nok. 2 1 Kom nu. No. Why? Ark. For hulen. Og det vildeste er, at der er altså ikke nogen vilde dinoer til at hjælpe os med det her. Nej. Nej. Okay. Væk herfra. Lad os komme ned til droppet og kigge. Hvad der sker hernede. Det kan være, at vi kan tage det drop her. Altså simpelthen, jeg håber, der er hide i. Jeg håber virkelig, der er hide i.
Og det er ikke kommet endnu. Ej, ham der så altså også lidt sur ud, ham der. Det er han nok også. For helvede. Det går helt op i hat og briller, det her, mand. Og der er ingen dodoer, eller hvad? Der er ingen dodoer. Vi kan ikke engang bare... Nej. Nu kommer den der igen. Lad os komme væk. Vi er for lige styr på det her, tænker jeg. Så vender jeg tilbage til jer lige om et øjeblik, hvis jeg kan stikke af for det her. Kom nu. Løb, Sardo. Lige se, om vi kan stikke af for det her. Det lykkedes vist. Okay, jeg er tilbage igen så. Jeg tror, det lykkedes. Jeg ved ikke, hvordan vi skal få hide. Hvad er det her? Musling? Okay. Nej! Hvad fuck laver I, mand? Nej! No. Nej. Lad os være. Løb, Serrano, løb. Løb. Alle Pokémonerne vil slå os ihjel. Det er ikke særlig godt, det her. Løb, Serrano. Hvorfor gider det der drop ikke at komme ned? Det er lidt lang tid om det. Okay. Løbe. Stille og roligt. Lad os komme herop. Kom nu. Kommer der nogen nu? Kan vi ikke stå her stille og roligt? Vi laver flere pile. Kan vi ikke lave flere pile? Arrows. Kan vi lave flere pile? Kan vi godt? Kan vi lave 100 mere? Det gør vi da bare. Og så laver vi lige vores bue også. Sådan her. God damn it. Jigglypuff! Er du også aggressiv, hvis vi skyder lidt på dig? Okay. Hej, Jigglypuff. What the fuck, man? Jeg vil bare være venner. Nej, vi bliver slået ihjel. Jigglypuff. Level 60. Oh my fucking god. Okay, respawn random location. Det bliver ikke til vores første Pokémon den her gang her. Men anyways, tusind tak, fordi I gad os med for den her gang. Jeg vender stærkt tilbage med meget mere Pokémon All-Stars her fra The Island. Og det gør jeg allerede i morgen, så husk lige at kigge med der. Og så håber jeg, at vi har fanget vores første Pokémon der. Husk lige at skrive en super awesome kommentar under videoen, så kan det være, at det er jer, der kommer på Wall of Fame, fordi den får vi op at køre i næste episode også. Og så ses vi bare på gensyn. Hej hej!